er den 8. marts, Kvindernes internationale kampdag, sidder på KPnetTV sammen med Dorte Grenaa. Dorte, du er tidligere formand for KPnetTV, måske du forkvinde for Kvindefronten. Du er tidligere forkvinde for Arbejderpartiet og Kommunisterne. Du har kæmpet i klassekampen, hvor du kender hans rettigheder i mange år, kan man sige. Hvad synes du er de vigtigste pointer her, når vi nu er i dag rundt om året for 8. marts vejen? Der er jo rigtig mange stadigvæk vigtige pointer, og når du siger 100 år, vi runder 100 år, så synes jeg, at man skal sige noget om, at det er jo en fantastisk flot og stærk 100-årig kampdag, vi står i dag. Den er ikke i betydning af, at den er ikke blevet mindre. Den har ændret sig, men det er en stærk og flot og smuk dag, og ikke mindst set i lyset af at det, der foregår i øjeblikket i Tunesien og Egypten og i Arabien, hvor folk virkelig går til modstand, og hvor vi ser klassekampen udvikle sig dag for dag, time for time, og folk tager sagen i deres egen hænder. Og det er der, vi finder kvinderne også. Det er der, kvindekampen også blomstrer, fordi hvad der altid har kendetegnet den internationale kvindedag, er jo, at vi kan ikke løsrive det fra arbejderklassen og arbejderklassens krav og vilkår, fordi i sidste ende er det det, der forbedrer vores liv, vores hverdag, vores fremtid. Det er det, der kan ændre tilværelsen, samfundet, sådan så, at vi kan få et samfund, et socialistisk samfund, hvor kvinder har lige vilkår. Så er der masser af ting, vi skal kæmpe op på vejen derhen. Men en af de ting, der gør en så glad ved det, der sker i øjeblikket, for eksempel i Tunesien, det er, at når folk så tager sagen i egen hold, kæmper, slås, går ind på en revolutionær vej, så udløses kræfterne, og så ser man jo også, at kvinder, som vi måske i lang tid ser tavse og undertrykte og måske overkøbet med slør og blomstrer, at deres skabekraft og kampkraft får lov at udfolde sig i den bevægelse. Og så kan man jo kun blive glad og optimistisk og tænke, det er en flot dag i dag, hvor vi kan tænke på hinanden over hele verden, for den fællesskab for et bedre liv, for os selv, for vores familie, for vores børn og en bedre fremtid. Udover at kæmpe direkte for kvinderettigheder, så var du også meget, meget aktiv i Nej til krig og i kampagnerne mod Afghanistan-krigen, Irak-krigen. Hvordan ser du de krig, hvor ser du de krig, hvor hun også nu er her foran til dag 8. marts? Jamen, der må man jo sige, at det er lige så vigtigt i dag at sige, at hverken befolkningens eller kvindernes forhold kan blive bedre, så længe de bor i et besat land. Man er nødt til at stå sammen, også internationalt, på sådan en international kampdag mod krigen. Og det er et aktuelt krav, at Danmark skal trække sine tropper hjem. Også Danmark skal trække sine tropper hjem. Og på den måde kan vi vise international solidaritet. Men man kan jo ikke leve for en god liv, godt hverdag, hvis man er besat og skal leve under krig. Den anden side af det er herhjemme. Krigen bliver jo betalt af Møllers krig for olie. Betales jo af sociale nedskæringer herhjemme. Det koster jo menneskeliv for vores medsøstre i Afghanistan og Irak, men herhjemme koster det sociale nedskæringer. Så det er en fælles kamp. Ja, fordi man kan sige, at i første omgang, så er der, tror jeg, bliver klar for alle, lagt op til store reallønsnedskæringer i den offentlige sektor. Og i anden omgang, så er der også generelle nedskæringer og fyringer. Og rammer det ikke kvinderne over? Det gør det jo. I og med, at kvindernes udgangspunkt er, at vi har ikke lige løn. Vi har lavere løn. Både kroner og øre, timeløn. Men også det, man efterhånden kalder livsløn. Altså, når vi ser på, hvor meget man tjener gennem et helt arbejdsliv. Og det har jo større og større betydning.
Altså, du skal være arbejde til de 71, du er fuldstændig hul i hovedet. Og så ved man, at kvinderne optjener langt mindre pension gennem deres arbejdsliv. Og det vil sige, at fattigdommen blandt kvinder bliver større og større og mere og mere nedslidende, når vi så... Og det rammer de uforlærte kvinder. Altså den der overenskomst, der lige er indgået blandt de offentlige ansatte, hvor de siger, at sidste gang fik vi for meget. For meget i løn. Det dækkede ikke engang realløn. Så nu skal vi betale det tilbage. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Folk er så presset, og de knokler, og priserne stiger. Det er også, hvis vi ser til i forhold til, hvad der foregår i de store folkeopstande i Nordafrika, men også i Latinamerika for eksempel nu, hvor rigtig mange kvinder verden over er samlet dag til kvindekongress i Venezuela. Stigende fødevarepriser, stigende fattigdom er jo et fælles emne, der også bliver sat på dagsordenen. Og det gælder også herhjemme, selvom det måske ikke er så synligt. Men man mærker det. Og man mærker presset af, at vi skal arbejde længere, vi skal arbejde hårdere. Mange kvinder har det efterhånden sådan, hvornår skal vi leve, når vi kommer hjem? Vi har ikke flere kræfter. Hvornår skal vi leve, hvis vi skal arbejde til de 71? Og jeg synes især også, at de unge presses ekstremt hårdt, fordi de, mange af dem har en benhård uddannelse, og så er de ikke for job. Så går de ud i arbejdsløshed, og så tæller fattigdoms... både med det samme, fordi så starter de på lavere indkomst, hvor alt bliver beregnet fra. Så der er nok at tage fat på, så derfor er det jo godt, at det er en stærk og flot international kvinde og kvindekampsdag, der står. Tak skal du have.